Hvad kendetegner en syre og en base? Syre afgiver en hydron og er sur. Syre lugter ofte surt og opløser stoffet og virker ætsende. Base optager en hydron og er basisk. Baser virker glatte og har vaskeegenskaber. De bruges ofte i rengøringsmidler på grund af deres egenskaber til at opløse fisk. Vi har valgt at tage syren HCl plus H2O, og det danner en reaktion, som bliver H3O plus Cl. H2O'en optager en hydron fra HCl. Vi har valgt at tage basen NaOH plus H2O, og det danner en reaktion, som bliver NaOH2 plus OH. At vandet afgiver en hydrogen eller en hydron. pH det er inddelt i en logaritmisk skala, og de fleste lommeregnere, eller nymoderne lommeregnere, har rent faktisk alle de her forskellige skalaer, eller den skala liggende inde på sig. Dermed kan man sige minus log, og på grund af så kommer man ind og finder ud af, hvorhen pH-værdien ligger. Og det gør man ved at bruge molarmassen, som vi talte om i går. Og vi har et eksempel her, og det er i spyt, der er koncentrationen af H3O på 1,6 gange 10 minus 7. Og dermed kan man så finde ud af, om det er en syre eller base, ved at sige minus log på ens lommeregner, hvis den har den knap, og så sige 1,6 gange 10 minus 7. Og det fik vi så til 6,8, og det vil altså sige, at pH'en i spyt det er 6,8, og dermed kan vi så sige, at det ikke er en base, men det derimod er en syre. Og nu skal vi så finde ud af, hvad pH'en i en saltsyre med koncentration 0,143 og en koncentration i en base, som hedder natriumhydroxid med 0,423 er. Og det gør vi så det samme, som vi gjorde i eksemplet. Vi siger minus log, og så parentes m, og det er hver især 143 og 423, som jeg før. Og så som I kan se her, så har vi taget minus log, og den pH, den fik vi så til 0,84. Men den anden, natriumhydroxid, det er så en base, så når vi har fundet loggen her, som blev til 0,37, så skal vi minus det her 0,37 med 14. Og der har vi og pH 14, det er på grund af at basen, en base, det er som regel altid maksimum 14. Der kan godt være en par baser, der er højere, men der er et undtagelse. Og dermed så minus bare 0,37, og dermed giver det 13,63 i pH. Og så lige til sidst, og det er hvordan man beregner koncentrationen af H3O i en opløsning. Og der har vi så haft to forskellige, og her er bare et eksempel. Så her så står der pH2, det betyder at der er 10 minus anden H3O i koncentrationen, det er, eller i opløsningen. Mens pH2 det betyder også at der er 10 minus 12 OH. Og når vi så skal finde ud af pH-værdien, når vi så skal finde ud af hvor mange H3O der er i en opløsning, hvor pH det er 3,3, så tager vi bare og siger tager 3,3 op i minus, sådan så det kommer til at stå 10 i minus 3,3. Og det samme gør vi også lidt længere nede, sådan så at når pH'en den er 11,3, så betyder det at koncentrationen af H3O i den opløsning det er 10 i 11,3 minus 11,3.